Dette er Kalle. Kalle er 24 år, har travlt. Virkelig travlt. For Kalle, han skal nå at koge vand, og det skal han nå, inden han skal ned til sin bus. Her ser du opfinderen Albert Emil. Han er inventor, spejderleder, te-entusiast, Nørre Nebel Man of the Year 2008, har en Ph.D. i aquamolekyleacceleration, er medaljemodtager ved Als Open Junior Golf Turnering i 2003 og er selvudnævnt geni. Mit navn er Albert Emil, og jeg vil introducere The Timer Kettle. Man sætter den til om aftenen, og så har man varmt vand om morgenen. Vores kunder har oplevet fattig fremgang i livsglæde, op til 300% mere end normale mennesker, som I tydeligt kan se. Og her har vi det cirkeldiagram, for jeg kan godt lide cirkler. Her har vi så Hanne og hendes livskvalitet, siden hun blev født. Og så her har vi hende her, der har købt vores produkt. Så køb The Timer Kettle. Jeg har oplevet meget mere overskud i hverdagen og blevet en del gladere, hvor førhen jeg næsten lå på randen af selvmord. Og efter jeg købte The Timer Kettle, jeg har fået meget mere livsglæde i hverdagen. Her ser du, at Hanne sætter timeren, før hun går i seng. Som du ser, så har Hanne masser af tid og overskud i sin hverdag. Som du kan se, så nåede Hanne bussen. Det gjorde Kalle desværre ikke. For at bestille din livsforbedrende Timer Kettle, så ring til 666 777 2.